Hej, mit navn er Sepp, og jeg er den glade ejer af en Homey. Min plan er at lave en videoserie omkring Homey, da jeg synes, der mangler noget info på dansk. Det bliver første projekt her. Det bliver at prøve at få forklaret noget, som ikke er hollandsk eller svensk, som er det eneste, man faktisk kan finde på nettet umiddelbart. Og så kan man selvfølgelig få hjælp på Facebook-grupper og så videre. Men jeg tænker, at jeg prøver at samle de ting jeg har stødt på, og de flows jeg har lavet, gennemgå dem og så videre i den her videoserie. Lad os starte med de mest basale ting for at komme i gang. Skal jeg lige se om jeg kan få bum. Lad os starte med developer. Developer mode her. Developer.atom.com. Det er sådan set ikke kun brugbart for udviklere, fordi at hvis man kigger herunder, så har man alt det man har på telefonen, så man kan parre enheder. Man kan pille ved sine apps, og det kan man selvfølgelig også gøre på telefonen, og det er sådan set fint nok. Men en ting man har herinde, det er man har oversigten over selve sit Z-Wave-netværk, hvis man har Z-Wave-enheder, hvordan de er forbundet igennem hinanden. Så hvis man har noget der ikke virker, så er det nemmere at fejlsøge, og det er tilsvarende med Zigbee. Den næste ting vi har, det er vores flow editor, så vi slipper for at skulle sidde og fiddle med det på telefonen. Det er meget nemmere, hvis man har gang i noget stort, og bare bruge den her webside. Og en ting som, hvis vi lige prøver at create et nyt flow her, en ting som jeg brugte meget lang tid på at finde ud af, og det var faktisk kun fordi der var nogen der sagde det til mig, ellers havde jeg aldrig fundet ud af det selv. Det er hvis man lige laver test her, og vi tager en tilfældig enhed, når klokken er et eller andet, det er lige meget. Hvis jeg laver en år her, og det er måske et godt felt, og årstiden er sådan der, forår. Det man så kan, det er hvis man holder en ned og trækker, så bliver det til en eller. Så det vil sige, hvis vi tager en mere her, et flow enable, lige meget, sådan der, så har vi det, når det her kriterie er oplyst, og det her eller det her kriterie er oplyst. Og det samme ned i den her nede, siger oprette en besked eller meddelelse, og sige noget, sådan der. Der har vi så også netop hernede, at vi kan få en else frem. De ting, det var simpelthen ikke noget jeg fandt ud af før langt hen i forløbet, og jeg havde lavet rigtig mange flows, som muligvis kunne have brugt det her for at minimere antallet af flows. Derfor vil jeg egentlig også gerne have, hvis der er nogen, når vi begynder at gennemgå mine flows i nogle af de andre videoer, hvis der er nogen der har nogle bedre løsninger, nemmere løsninger, smartere løsninger, så må I meget gerne poste dem, fordi at jeg vil selvfølgelig også gerne have gjort mit smartere, det er jo klart. Det var egentlig alt for den gang, så så regner med at vi kan lave nogle videoer, hvor vi begynder at gennemgå nogle af de flows, som jeg synes er smarte, men som nok kan blive smartere. Og så må jeg også lige se om jeg kan få gjort et eller andet ved billeder og lyd, sådan så kvaliteten bliver lidt pænere.